er skudt i. For i det som det er, så er der ren røv og trut i. Vi kan lade dig være. Nu har vi lige fået mad, morgenmad og smurt madpakke til senere. Nu skal vi ud og have møde. Jeg skal lige huske min kaffe. Ja. Så det vi plejer at få udstyr fra, de har begyndt at putte lydstyr ned i tasker i stedet for plastikkasser. Så jeg har lige faret rundt i en halv time for at finde den plastikkasse, som slet ikke er på sættet. Så ja, det første billede, de laver nu her, der er ikke lyd på, men det er fint nok. Det er også et nærbillede, at der bliver ikke sagt noget, så den kan man nok godt redde. Men nu er der styr på det hele, og så skal vi komme ned og få lavet noget episk lyd. Hihi. Så skal jeg bare lige finde dem her. Du kan få lidt trallende ind på deres pladser. Trall på plads. Vi står op i 4 timer, der er... Nu er en pause. Vi venter på, at vi skal finde videre. Så spiser jeg den. Nej. Nej, nu er det rigtig frokosttid. Så skal vi lige derop, hvor vi skal filme næste scene, og så spiser vi frokost der i Langehuset, tror jeg det hedder. Som er det her lange, lange hus. Det er rimelig badass at spise aftensmad der. Eller ikke aftensmad, middagsmad. Som en ægte vinder. Så er der kraftigt med futtersaft. Det vil sige, men vi lægger bare ud nu, ikke? Bare så du lige kan noget, eller noget. Så lægger vi også over i haven. Det er godkendt fut. Ja. Se, hvem der er kommet på sæt. Nej, 13 det er lige nu. Nå, 13 det er lige nu. Shhh! Ja. Nej. Hvorfor er det, vi skal bruge den skide dukke hele tiden? Den er ikke køn. Den er da køn, ikke? Er det sådan en rigtig... Ej, ikke, En rigtig barn? Det er en rigtig baby. Så er der kage. Åh, for satan. Så er der kakao. Kage. Kage. Det er ikke sådan en tørk her, ligesom sidst. Men det er jo kun, hvad vi ved. Nå, prøv at høre. Prøv det. Nej, og så bare ikke have den så kraftig, fordi det er fint nok, den lyser bagvæggen op, men lige nu er den... Prøv at skrue den bare... Ja, 25 eller sådan noget. Sådan der. Nej, det, så forsvinder bagvæggen igen. Vil du gerne have bagvæggen med? Ja, jeg vil godt have bagvæggen med, fordi det hiver ham ud af... Så er vi færdige her i dag med optagelse i hvert fald. Jeg skulle lige have pakket ned og lige lagt bagget alt lydene op og alle ting. Og så skal jeg fandme til Odense. Hold kæft, hvor vil jeg bare ind og ligge og ligge nu, at der sove. Men jeg skal lige have mine ting, og så skal jeg til Odense. Så ja. Lad os komme ind og få bagget alt det her op i hvert fald som det første. Jeg er helt færdig. Nu venter jeg egentlig bare på, at der er mad. For jeg er færdig. Og jeg skal ind til Odense. Og jeg overgår ikke mere. I mit familie. Nej. Er det vores mad? Ja, det var mig. Ja. Kæft,
færdig, mand. Jeg håber fandme bare, det er lækkert. Ellers så skriger jeg, hvis der ikke er noget godt mad. Holder pausen der, ikke? Det er alt for små tallerkener, det her. Nå, Kasper. Ja, Kasper. Ja, ja. Ellers så bliver jeg sindssygt. Jeg skal lige have sådan en dag væk herfra hver gang, på grund af, hvor jeg er andres. Bedste. Så er det fuldtid. Enten kører du mig til Odense, eller Bayern, eller så ude på dem. Så bliver du ude på dem. Jeg tror, der ligger et hospital her. Åh, for sæt her. Ej, der lugter prut henne. Nu skal vi ned til brændingsstationen for at komme til Odense. Hvad siger du? Nej, jeg pisser heller ikke op ad den. Jeg pisser sådan lige ned i randen. Nå, nu er vi købe bramming. Så skal vi finde ud af, hvordan fanden det lige kommer til Odense. Jeg burde gerne køre tog fra deres banegård, som jeg er ved lige nu. Så lad os finde til Odense. Nu skal vi bare til Odense. Toget det kommer lige om 6 minutters tid. Prøv lige at overveje, hvor meget benplads der er her. Man kan have sin hånd her, og man kan have sin ben. Fuck man, det kunne det da godt. Hvorfor fanden kører man i sådan en lortetog normalt? Det er ligesom at flyve eller sådan noget. Så er vi til ret, så stiger vi bare afsted. Og nu kører vi jo allerede. Åh, det kører hurtigt, mand. Vi er allerede fremme. Okay. Lad os komme til Odense nu. Jeg er fremme i Odense om 2 minutter. Det er fandme dejligt. Heldigvis har jeg et hotelværelse. Jeg skal ikke til hele vejen ud til min mor med bus og sådan noget. Jeg har et hotelværelse, jeg har fået Odense Filmfestival. Nu når jeg skal noget i morgen tidligere hos dem, men det ser jeg selvfølgelig i morgen. Så jeg skal bare op på hovedet der og bare slappe af. Det bliver leks. Det bliver fandme dejligt, det gør. Men nu er vi snart i Odense. Og jeg har været i gang i lang tid i dag. Indtil videre. Kåren den her, sådan som en gammel en. Var det 3. etage? Shit. Det er ligesom sådan på film. Den er syret. Faktisk meget sej. Gammel elevator. Må være den vej. What? Det er nede i hjørnet her. Hvis man kigger sådan herfra.
Du vil næsten ikke kunne se det. Der er sådan noget Hogwarts, det fucking smalt her i min taske. Fuck, hvor mærkeligt. Okay, det er i hvert fald lidt mere svært, det kan man godt se. Det er ikke særlig stort, men nu får jeg lige et roomtour. Det er lidt kongeligt, de ved, jeg kommer. Kongeligt tapet, en fin seng. Der er den. En fin seng. Ligner lidt noget. Det kunne godt ligne sådan et sted, folk er døde, det her. Så er der Narnia-skabet her. Der gemmer sig nogen herinde. Så kan man lige se sig selv i spejlet her og det hele. Fint skal det være, fint skal det være. Så er der en lille Mirai-fjernsyn her. Det er på størrelse med min bærbare. Så er der nogle... Det er fint. Det er fint. Hold kæft, hvor det er fint. Ej, prøv at se den stol her. Og læder og det hele. Blot skal vi gå på toilettet og se. Shit, der er lyst herinde, mand. Sjovt, at det ikke engang er lampen heroppe, der lyser. Men det er den her. Det er derne. Men lad os lige se. Kongeligt igen. Ej, hvor er det fint. Det er kongeligt. Ej, hvor er det dejligt. Så kan jeg jo komme i bad for en gang skyld. Nå, men det er da meget rart. Så skal vi lige prøve at se, hvad der er ude af vinduet her, hvis man kigger ud. Så kan man lige sætte sig her og skifte, tage sko på. Lad os se. Der er sådan et koger, man kan se ud her. Nå, det skulle da fordi det ikke er. Ja, okay. Og man kan åbne vinduet hele tiden, bare hoppe ud, hvis man har lyst til det. Kunne vi da lige begå selvmord lige her lige nu, hvis jeg ville det? Det plejer man ikke at kunne på. Ej, ikke fordi jeg prøver det, men de hoteller, jeg har været på, der er der været lukket helt til. Så man kan faktisk stå og ryge ud her, hvis man vil det. Ja, der er langt ned. Men ja, I kan lige nyde udsigten her, og så vil jeg egentlig bare sige tak for i dag, fordi jeg smutter i seng nu. Og så ses vi i morgen, hvor vi skal fucking tidligt op. Og klokken er alt for mange i forhold til, hvor tidligt vi skal op. Og jeg er sulten, mand. Hvad fanden har jeg købt noget mad? Og, ja, ja. Hvad jeg lige skal hoppe ned på McDonald's? Fuck det. Vi ses i morgen, ikke? I morgen tidligt. Rigtig fucking tidligt. Men vi skal i radioen og sådan noget, men... Ja, I kan lige nyde udsigten her, så hopper jeg i seng. Tak fordi I så med. Hej. Jeg tror, der er noget stykker der. Vi ses i morgen.